værsgo. Sådan, det er godt. Sådan der. Godt, Jan. Der er nemlig ingen grund til at være så forsigtig. Der er en pude imellem. Sådan, Jakob. Flot, Jakob. Flot, Jakob. Parerne sidder bare oppe. Der blev du reddet på mållinjen, hva'? Der blev du reddet på mållinjen. Sådan, Frik. Bare kom. Sådan der. Sidste er 20 sekunder. Skal ikke være så forsigtige. Kom så, Jan. Du ved godt, hvad Jesper han gør lige om lidt. Godt det der, Jan. For katten da. Sådan. Der, Jakob. Sådan. Bare fremad. Elias skal sagtens holde til det. Er det rigtigt, Elias? Ja, det er godt, det ved jeg. Sidste 3 sekunder. 2, 1 og tid. Skifter.